Hej og velkommen til Den Amerikanske Lærer. Jeg er Pastor Jon. Her for nylig var der en konference i København, som det kaldte for Når Kirken Svigter. Det er en konference, jeg godt gad at være med til, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man sætter fokus på sådan noget. For der er rigtig mange mennesker, der har brændt sig på kirken af den ene, på den ene eller den anden måde. Og det synes jeg, det er virkelig stærkt og godt, at kirken sætter fokus på, på det her og prøver på en eller anden måde at dele med det. Um, så et virkelig, virkelig, virkelig godt initiativ, hvis du spørger mig. Um, jeg har ikke deltaget på konferencen. Jeg har kun læst lidt uh, reportage derfra, og jeg regner med at komme til at se nogle af oplæggene senere uh, på et tidspunkt, fordi det ligger nemlig online, og det synes jeg er bare så fint. Der er alligevel to uh, citater, jeg har lyst til at tage frem fra. Uh, et par af de her uh, artikler, som er kommet på baggrund af. Uh, Referencen. Den ene den er fra Impuls, Indermissionstidene, hvor, hvor Indermissionstidene øh, nummer 20, øh, den 168. årgang, altså det vil sige 10. oktober 2021, det er en, impuls, med derfra, der øh, har man sådan et tema, at når og så har lidt øh, forskellige reportage derfra. Blandt andet øh, på side 19, hvor der er interview med, med. Nej, ikke interview, undskyld. Der er uh, et citat af Irene Røn Lind, som, uh, som, uh, uh, som er en af oplægsholderne, en, en psykolog. Jeg har læst uh, en af hans bøger, som jeg er virkelig glad for. Uh, en bog, som virkelig kunne være uh, en hjælp til, hvordan man har, kan have en sund kirke og en sund lederskab. Men hun siger sådan her: Der er en struktur, som går i arv. Holdningen er, er holdningen, at vi er den sande kirke, bliver holdt li ved lige, fordi der ikke sker en udveksling fra andre kirkelige miljøer. Det videreføres også, fordi man rekrutterer ledere fra ens eget miljø i et lukket, selvforsynende system. Det er en struktur, som er sårbar, hvis, man ko hvis der kommer et magtmenneske, forklarede hun. Og det er altså i øh, øh, årsagen til, hvorfor der opstår lukkede kirkelige miljøer. Altså, der er en struktur, som går i arv, og fokus i den her gruppe, det er, at vi er den vi er den sande kirke, og øh, man er ikke positiv over for udveksling fra andre kirker. Nu ved jeg som sagt ikke helt konkret, hvad for en kontekst det her er talt ind i, og der er selvfølgelig mange øh, vigtige ting og gode ting at sige i det her, men det kan da umuligt være forkert at stå fast ved, at man står for den sande kirke. Hvorfor skulle man ellers bekende det hver søndag, vi er i kirke? Jeg tror på en hellig almindelig kirke, eller den hellige almindelige kirke. Det er naturligvis fordi, man tror, at det er en sand kirke, og man selv er del af den sande kirke. Og den lærer, man ønsker at kæmpe for, er naturligvis den lærer, som man mener er sand. At man så skal være. Øh hårdmodig, arrogant og skråsikker, uden at have det i noget, det er selvfølgelig noget helt andet. For selvfølgelig skal man være ydmyg, og selvfølgelig skal man ikke mene, at man har ret, bare fordi man selv synes, man er så klog, men netop fordi man er om det fra skriften. Så jeg synes, det er et lidt udfordrende citat her, selvom jeg godt kan, hvis man ser det fra det rent menneskelige side og, og fratager alt teologi, så kan jeg godt se, at der er noget fornuft i det, fordi at, når man har mennesker, som har stærke meninger, så, så vil det også præge et fællesskab. Når det er sagt, så lægger vi op til at holde os til den sande lære. Og lidt det samme ser man også i Tro og Mission, som er øh, Luthers Missions øh, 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 tidsskrift. Og øh, der står sådan her på forsiden, hvor de også har sådan et lidt fra, fra konferencen, øh, et citat fra Tony Jacobsen fra Frikikkenet, der siger sådan her, Ingen må stå alene med lederopgaven, men alle skal stå til ansvar for nogen, og gerne nåle med en anden teologisk observans, så de ikke, øh, så de ikke har de samme blinde vinkler. Det her med, at man skal stå til ansvar for nogen, det synes jeg er helt oplagt og indløsende. Øh, først og fremmest for menigheden. Menigheden skal bedømme det, de hører men også meget, meget gerne fra andre kirkelige ledere. Personligt er jeg fan af et bisbestyrt et, et, et et kirke, hvor der er en biskop, eller flere biskopper, som på en særlig måde har andre præster under sig, og så de her præster også skal stå og til ansvar for den her biskop, og selvfølgelig skal den her biskop også stå til ansvar for andre. Så den del synes jeg er rigtig fin. Men det sidste her, gerne med en, er en anden teologisk observans, så det ikke er samme blinde vinkler. Det synes jeg er lidt pudsigt. Altså, selvfølgelig er det en god idé at snakke med folk fra andre teologiske retninger og andre kirkelige retninger. Det her jeg indtil som helst imod. Men at man skal stå til ansvar for nogen, som har en anden teologisk observans, det synes jeg er pudsigt. Hvorfor skal man det? Hvorfor skal man stå til ansvar for? Hvorfor skal jeg som lutheraner stå til ansvar for en, det kunne være en, en pentekostal præst, øh, fordi, han skal, fordi vi har forskellige teologiske syn, Altså, det synes jeg er, er lidt pusset men ja ja. Så det var lige sådan et par umiddelbare reaktioner fra et par hvad hedder det reportage fra konferencen, men som sagt jeg glæder mig selv til at til at uh, se konferencen online. Men det er altså ikke det som kirken her det er for øvrigt, afsnit her som for, for uh, egentlig skal handle om, men det er hvad skal man sige, mere noget som jeg kommer til at reflektere over på baggrund af de her reportager. Og det er sekterisme. Hvordan undgår vi at ende i et sekterisk miljø? Jeg har været optaget af det her i, i, i længere tid, fordi jeg er præst og fordi jeg kommer i et miljø, hvor vi står ret fast på, på læreren. Og så var jeg også præst på et tidspunkt, et sted, hvor vi var tæt på en, en menighed, som var løbet helt løbsk og, og var virkelig gået ud af en. en, en et tidsspur, både teologisk, men også socialt, også lederskabsmæssigt. Og, og det var helt grufuldt, hvad der skete. En præst, som i den grad havde udnyttet og øh, misbrugt sin, øh, sin magt og sin position øh, til at øh, begå overgreb øh, på, på nogle medlemmer osv. Så, øh, så en grufuld sag, og det har ligesom fået mig til at tænke, okay, hvad var det, der gjorde, at, at han fik den platform? Hvordan kan det være, at han fik så meget magt? Og hvordan kan det være, at folk åbenbart fulgte ham. Så det, det, jeg er ikke kommet frem til noget endelig svar på det, men, men det er noget, som har fået mig til at tænke, og jeg skal virkelig, jeg ønsker i den grad arbejde for, at jeg aldrig kommer til at være i sådan en kirke, at jeg selvfølgelig aldrig selv bliver sådan en præst, men heller ikke, at den menighed, jeg er præst i, kan have et, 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 et miljø, et fællesskab, som på en eller anden måde øh, øh, giver gode vilkår for sådan en ledertype. Øhm, så øh, øh, så er der to podcasts, som jeg følger en del med i. De hedder sjovt nok begge to Sektpotten. Den ene er svensk og drives af Emma Gimbeck og Rimo Robert. Emma Gimbeck er psykiatrisk sygeplejerske. Emma, øh, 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 hvad hedder det? Og hun har en fortid i en sekt, knudsby øh, som, som, ind i, i Sverige, som startede som en pinsekirke, endte som noget helt andet, og der foregik overgreb, og der foregik uh, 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 mord, og så nogle absurde uh, teologiske ting, som også prægede den, den sekt. Altså hun har sådan sådan rødder der, eller har en baggrund i den sekt, hvor hun også var pastor. Uh, og så Rimo Robert, som, uh, som, uh, som også kommer fra området der, man ikke, uh, ikke selv har... Kom, har kommet i menigheden. Hun har faktisk nogle rødder oprindeligt fra Pinsekirken, men ikke sådan er, hvad skal man sige, en klassisk konservativ troende kristen i dag. Men hun er læge, derudover er hun også psykoterapeut, og hun er jung-analytiker. Så, så det er de to kvinder, som, som diskuterer forskellige ting. Først og fremmest med udgangspunkt i Knudspidsagten, og hvad var det der, der gjorde, og hvad var det, der gjorde, at der var mulighed at have sådan et fællesskab, og hvordan kan det være, at nogle mennesker fik så stor magt, som de, som de, uh, som de fik. Uh, en virkelig interessant podcast, som jeg stærkt vil anbefale. Som uh, de senere podcast, der er det også kommet ind om andre ting, som ikke kun har med knytbisægten at gøre, men også andre sekteriske uh, miljøer, og faktisk ikke kun religiøse, men også med nogle mere ideologiske miljøer, som, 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 ja, som er meget interessant at, at lytte til. Den anden podcast hedder også Sækpotten. Den er norsk, og der er værterne Karoline Glomnes og Andreas Preuss Fskin, som, som, som gennemgår forskellige sektorer. Så der er hvert afsnit har en eller to sektorer, som de går ind på, hvad er det, det her går ud på, hvad handler det her om, og så videre. Noget meget interessant podcast, hvor man ligesom kommer vidt rundt omkring og stifter bekendtskab med nogle forskellige sekteriske bevægelser rundt omkring i verden. Okay. Så øh, så dem hører jeg en del og prøver at tage ved lære af den og, og det er på baggrund af noget af det her både øh, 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 noget af det som jeg er blevet inspireret fra når nogle svigter, de er jeg læst og også på baggrund af uh, uh, hvad hedder hun nu Irene uh, uh, Irene Rønlind, som har uh, skrevet en bog omkring uh, magtmennesker i i uh, kirkelig kredse i Dan, og så baggrunden de her to podcasts, øh, og så, øh, hvad skal man sige, den øh, personlige øh, øh, investering, jeg på en eller anden måde har haft i, at der var en menighed tæt på mig, ikke fordi jeg havde noget som helst med menighed at gøre, sådan, sådan her, men det er, at der var en menighed tæt på mig, som, som virkelig kom ud på et sidespor. Så de, to, de ting har ligesom været med til, at få mig til at reflektere over det, som jeg skal vende omkring i dag. Og nu kommer det. Det, som, øh, som jeg vil reflektere over, det er, hvad siger Bibelen om sekterisme? Altså den, og øh, nu skal vi lige definere ordet, hvad mener jeg, siger sekterisme? For egentlig, for eksempel, så kan man godt bruge ordet sekt om bare forskellige religiøse retninger, eller politiske retninger. For eksempel kan man godt i teologisk sammenhæng tale om den fariseiske sekt, og den sardukske sekt i det jødiske samfund på Jesu tid. Og det skal I ikke forstås som sekt forstået som et et sekterisk fællesskab, sådan som vi vil tænke det i dag. Der er det bare mere i forhold til, at de har det trosystem, og det er det, som definerer dem. I den sammenhæng vil man også kunne sige, at uh, pinsekirken er en sekt, at uh, Baptistkirken er en sekt. Altså hvor, hvor det det uh, ordet sekt kun bliver brugt som en beskrivelse af, at man har en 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 særlig lære lære, som man står for. Det er ikke sådan, jeg bruger sekterisme i den her, øh, det her afsnit af den evangeliske lære. Her er fokus mere på sekt forstået som noget, øh, der har kunnet trukke sig ud fra andre og er blevet til et usundt øh, fællesskab. Ja. Øhm, et eksempel på sådan en sekt, det var netop, hvem som jeg har nævnt fra, fra Sverige, til som startede som en pinsekirke, hvor der var i første omgang en leder, som fik rigtig stor magt. En, en leder, som, som nogen af inderkredsen i menigheden begyndte at se på som kristig brud. Uh, altså en, der skulle giftes med Jesus simpelthen. Og så var der alle mulige absurde ting i forlængelse af det. Og uh, i, den her, uh, i den her sekt var der også nogle andre ledere, som fik en stor, uh, uh, stor magt. Blandt andet hovedpræsten på et tidspunkt, som, som, uh, som endte med at få sin barnepige, eller barnepige for hans børn, til at slå sin kone i Og der er også mistanke om, at han muligvis kunne have slået sin første kone ihjel, men det er det ikke blevet bevist. Men altså, sådan et fællesskab opstod der der, og hvorfor fik de her mennesker så stor magt? Hvad var det, der gjorde den sekteriske? Øhm, øh, Bibelen har noget at sige om de her ting, og Uh, og jeg tænker, at Bibelen uh, siger noget om sekterisme, på, i hvert fald på tre områder. I hvert fald der er der tre områder, som jeg tænker er fornuftigt at med, også i forhold til de her forskellige sekteriske tendenser, vi kan opleve i dag, også i, i Danmark. Uh, og de tre uh, sekteriske um, uh, temaer, hvis man kan sige det sådan, som jeg har lyst til at standse ved, det er for det første den sekteriske leder, dernæst det sekteriske fællesskab, og endelig den sekteriske lærer. Det første er måske det vigtigste, når man ser rundt omkring det i det landskab, som man plejer at kalde sektor, altså hvor der er en stærk leder, som definerer fællesskabet sådan gør det sig gældende i knudsby hvor der var en eller et par stærke ledere som gjorde sig gældende sådan gør det også gældende sig i Scientology-sagten hvor Alvaro Hubbard var den her sekteriske profet og leder som, som startede det og som havde kæmpe enorm magt det samme ser du i, i Moon-bevægelsen og, og så videre forskellige sekteriske bevægelser hvor en narcissist et magtmenneske bliver den overordnede leder vi, vi har eksempler på, på det også fra Bibelen. Øh, 3. Johannes Johannesbrev, for eksempel. Øh, vi kan jo sagtens tage flere ting frem. Nu tager jeg bare et enkelt sted fra 3. Johannes brev, vers 9 og 10. Der står sådan her. Jeg har skrevet et brev til menigheden, men Diotrephes, som ønsker at være den første i blandt dem, anerkender os ikke. Derfor vil jeg, når jeg kommer, gøre opmærksom på hans handlinger, hvordan han sværter os til med onde ord, og ikke nok med det. Han vil ikke selv tage imod brødrene, men, og når andre gør det, prøver han at hindre dem i det og udstøre dem af menigheden. Her har vi et magtmenneske, Diotrefes, som ønsker at have menigheden i sin hulehånd. Han ønsker at være den første, han ønsker at være den største, han ønsker magten. Altså, nu ved vi ikke 100% hvad den her Diotrefes har, har stået for, men der er noget, der tyder på, at han er et menneske, der streber efter magten. Så det er ikke engang sikkert, at det har noget som helst med lærer at gøre. Det kan godt være, at han sådan rent, hvad skal man sige, dogmatisk egentlig står fast på den sande lærer, men han har en, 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 en meget usund måde tilgang til det her med at være leder, og derfor er det, at han bliver sekterisk, fordi han. han skubber andre fra sig, som, som ikke bare vil bøje sig for ham, og han prøver at holde apostlene på afstand, fordi han vil selv have magten. Det er det, som gør en sekterisk leder til en sekterisk leder, at han vil have magten. Han vil være i centrum. Altså den her øh, øh, narcissisme, den her øh, selvcentriskhed og den her. Øh, hvad hedder sådan en, syn på sig selv, at man bør være den største og den vigtigste. Det er nok det, noget af det væsentlige, der gør sig gældende for en, en sekterisk leder. Det er også typisk, at sådan en leder vil have magt, og så vil, skal, skal menigheden ligesom tjene ham. Det handler ikke om, at han ønsker at være en god leder for menigheden, men han ønsker at have en menighed, som er god for deres leder. Sådan oplever de også, når Ofte er det, at de her ledere, de, de der er også den magt til at få penge fra menigheden, til at få seksuelle ydelser, til at få øh, arbejdere, som, som, som sørger for, at de får øh, bygget nogle flotte huse, og hvad det måtte være. Altså, at, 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 at lederen er ikke leder for menighedens skyld, men menigheden er der er til for lederens skyld. Menigheden skal er lederen. Menigheden skal sørge for, at lederen har det godt. Lederen, menigheden skal sørge for, at ledernes lyster bliver opfyldt. Og det her, det er fuldstændig stik imod den måde, som den gode kristne leder skal være. Vi oplever også i discipleflokken, at der også er det her ønske om at være størst og først. Altså den her magtbegær findes allerede blandt disciplene, som ikke ser ud til at være nogle udbredte magtmennesker, men det ligger jo også alle sammen, at vi skal være først, ikke også? Så derfor så er det en fare, som vi alle sammen på en eller anden måde skal være opmærksomme på. Og dengang så præger Jesus på, at den kristne leder skal være helt anderledes. Han skal være en, som bøjer sig. Han skal være en, som tjener. Han skal være en, som, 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 elsker og giver sig hen for menigheden, ligesom Jesus selv gjorde det. Lad os bare tage et enkelt eksempel fra Peter, apostlen Peter, som på en eller anden måde bliver den første blandt lige mænd. Æ, æ, efter at Jesus er far til himmels, og apostlene æ, ligesom æ, fortsætter den gerning, som, som, som Jesus begyndte, at, og, og, æ, og går derhen, hvor, æ, hvor Jesus har kaldt den til at gå. Æ, Apostlen Peter, han skriver to breve, som vi har fra, fra, i, et den nye cement, og her skriver han blandt andet i sit første brev, kapitel 5, vers 1-4. Han siger sådan her. Jeres ældste, og det er så lederflokken i menigheden, jeres ældste formaner jeg som medældste, og som vidne om Kristi ledelser, og som den, der har del i den herlighed, som skal åbenbares. Vær hørter for Guds jord hos jer. Vogt den. Ikke af tvang, men fribilligt, som Gud vil det. Ikke for uselvindings skyld, men glad og gerne. Gør jeg ikke til hersker over den, I er ansvaret for, men vær forbilleder for jorden. Og når hørten og alle hørter åbenbares, skal I få herlighedens uvestelige sejrskrans. Se, det er sådan, den gode leder skal være. Han skal give sig hen for, øh, for menigheden. Han skal tjene menigheden. Han skal ikke gøre sig til herske over den. Nej, han skal være et godt forbillede for den. Øh, ja, Sådan skal lederen være. Der er selvfølgelig masser af andre ting at sige i forhold til læreren, men nu, nu jeg bare et ganske kort øjeblik med selve det her med, hvad skal man sige, lederens karakter, lederens måde at agere på, lederens måde at bruge sin uh, position på. Så en del ved sekterisme, det er lederen. Og det har ofte stor betydning, når man kommer ud i de her ekstreme sekte, af sekter, at lederen har en enorm magt, og det handler om hans begær, det handler om hans behov. Det næste, jeg har lyst til at stande til en lille smule med, det er de sekteriske fællesskaber. Altså, en leder kan ikke bare få lov til at være en sekterisk leder for sig selv. Han kan kun være det, hvis han har nogen, som rent faktisk følger ham. Det betyder ikke, at folk er dumme og bare vælger en leder, som, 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 bare vil bestemme over den. Det er, det er langt mere nuanceret. Men alligevel så er der alligevel noget, som kendetegner de her usunde sekteriske fællesskaber, og det er for eksempel, at en leder får en magt, som man slet ikke burde få. Han, øh, han får alt for stor magt, og på en eller anden måde giver fællesskabet ham lov til at have den her magt. Og når nogen måske øh, prøver at i italesætte det, så bliver de tysset ned, fordi på en eller anden måde er der et konsensus om, at det er lederen, som har magten. Lad os prøve at tage et eksempel på øh, øh, sådan et, et sekterisk fællesskab. Jeg har lyst til at tage to steder frem. Det ene fokuserer på fællesskabet som sådan og ikke så meget med lederen. Det er fra første Korinterbrev og det er sådan en hyklerisme eller hykleri, som, som kan komme frem i, i menigheden og som kan føre til sådan en, en sekterisk retning på grund af hykleri og selvretfærdighed. Paulus har på et tidspunkt skrevet et brev til Korinthermenigheden, som er før det, som vi, kalder, som, vi kender som det første Korinther brev, Der har han skrevet et brev, hvor han har sagt til menigheden, at de skal afholde sig fra utugt, utugtige mennesker. Og nu siger jeg sådan her, i mit brev skrev jeg til jer, at de ikke må have med utugt, utugt, utugtige mennesker at gøre. Jeg det ikke i det hele taget, at utugt er i verden, eller griske mennesker og røver og afgudstyrker, for så må de forlade denne verden. Hvad jeg skrev til jer var, at de ikke må have noget at gøre, der, er, der, har navn af broder, man lever utugtigt, eller er grisk, eller afgudstyrker, eller en sport, eller en drukkebult, eller en røver. I må heller ikke spise med sådan en. Altså, her er der nogle retning til, hvordan vi skal forholde os til mennesker, som lever i en åbenlyst og bevidst synd. Men det sekteriske er egentlig ikke der. Det sekteriske er, at det her er en mening, som trækker sig væk fra alle dem, der er anderledes tænkende. Øh, vi ønsker ikke at have noget som er med vi at gøre. Uha, mennesker udenfor, de er beskidte og urene. Det er sådan en, giver sådan en grobund for en sekterisk fællesskab. Men måske væsentligere. Øh, fra Johannes' åbenbaring, der hører vi om en menighed, som, som ligesom har øh, nærmest overgivet menighed til en sekterisk leder. Øh, det er. Det er menigheden i tyrtier, som vi hører om i Johannes åbenbaring kapitel 2 fra vers 18. Og skriv til englen for menigheden i Thyatira. Dette siger Guds søn, der har øjne som lugende ild og fødder som skinnende malm. Jeg kender dine gerninger og din kærlighed og trofasthed og tjeneste og udholdenhed, og dine sidste gerninger overgår de første. Men jeg har det imod dig, at du finder dig i kvinden Jezebel, der påstår at være profetinde, og som med sin lærer forfører mine tjenere til at bedrive utugt og spiser afguds aug offerkød. Jeg har givet hende tid til at omvende sig, men hun vil ikke vende om for sin utugt. Nu kaster jeg hende på sygelejet, og dem, der hurrer med hende, styrer det i stor trængsel, hvis ikke de omvender sig for hendes gerninger, og hendes børn slår jeg ihjel. Så skal alle menighederne forstå, at jeg er den, der renser jer nyere og, og så osv. Altså pointen her er, at den her menighed har givet øh, en stærk leder, ufattelig magt, så en magt, som, som handler om, at, at lederen får dem til at handle på en bestemt måde. Jeg tror ikke, det er tilfældigt, at øh, når der tales om den her leder, så bliver vedkommende kaldt for, for et Jezabel. Øh, det er ikke sikkert, at er vedkommende har heddet Jesabel, men der er en årsag til, hvorfor at Jesus nævner præcis Jezebel som et, en betegnelse for den her leder. Og det er fordi, at vi har en Jezebel i det gamle testamente, som netop er sådan en. Hun var dronning af Nordriget, af Israel. Og hun ønskede, at sammen med sin mand Akab, at, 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 at sørge for, at, at folket at, at tjente hendes vel. Folket skulle bøje sig for hende og for sin, sin ægteband. Det er dem, der skulle bestemme. Det er dem, der skulle have magten. Det handlede om dem. Det handlede ikke om, at de skulle være gode ledere for folk, men at folket skulle være gode for dem. Og sådan også i den her menighed i tyr der har vi en leder, som på en eller anden måde har fået en magt, fordi fællesskabet giver den lov til at have den her magt. Ikke også? Det er derfor, at han, han advarer lederen i menigheden, altså englen for menigheden, og advarer menigheden. Øh, Jeg har det imod dig, at du finder dig i kvinden Jezebel, der påstår at være profetinde. Og før folk væk, ikke også? Lad være med at give plads for sådan ledere, for det er farligt for menigheden. Og det er sådan et dårligt fællesskab opstår, når det giver plads for sådan ledere. Hvordan er det gode fællesskab til gengæld? Det får vi beskrevet i romerbrevet. Og her skal vi holde tungen lige i munden, og det skal jeg nok vende tilbage til. Men lad os prøve at se fra romerbrevet, kapitel 12, fra vers 9. Kærligheden skal være oprigtig. Afsky det onde og hold jer til det gode. Vær hinanden hengivende i kærlighed. Kappe som at vise hinanden agtelse. Vær ikke tøvende i jeres iver Vær brændende i ånden. Tjen herren. Vær glad i håbet. Udholdende i trængslen. Vedholdende i bønden. Vær med til at hjælpe de hellige, når de har behov for hjælp. Læg vægt på at være gæstfrie. Velsign dem, der forfølger jer. Velsign og forband ikke. Glæd jer med de glade, græd med de grædende. Hold sammen i enighed, stræb ikke efter det høje, men hold jer til det lave, og stol ikke på jeres egen klogskab. Gengæld ingen ondt med ondt, tænk, hvad der er rigtigt over for alle mennesker. Hold fred med alle mennesker, om det er muligt, så vidt det står til jer. Tag ikke retten i egen hånd, mine kære, men giv plads for Guds redde, for som der står skrevet, hæven tilhører mig, jeg vil gengælde, siger Herren. Men hvis det fjende er sulten, så giver jeg ham noget at spise. Hvis han er tørstig, så giv ham noget at drikke, for gør du det, samler du glødende kul på hans hoved. Lad dig ikke overvinde af det onde, men overvinde det onde med det gode. Kærligheden skal være oprigtig. Afsky det onde, hold jer til det gode. Øhm, sådan et tekst skal godt blive brugt af magtmennesker til at, til at gøre fællesskabet et dårligt fællesskab, fordi at I, skal, I skal jo tilgive, I skal være gode mod hinanden, men det er ikke det, som lægges op til her. Det her er også en tekst til lederen, og når fællesskabet bliver godt, så er det, når alle lever efter det her, og stræber efter at leve det her, og særligt lederen. Faktisk er fællesskabet forvent, at lederen først og fremmest skal handle efter det her, fordi det er ham, der skal være hørt den, og så skal jeg føre den videre. Og det vil sige, hvis nu lederen ikke ønsker at, at være en leder på, på på baggrund af sådan nogle ord her, så skal det så skal menigheden i rette sætte ham. Øhm, kærligheden skal være oprigtig. Og der står også det onde, og det vil selvfølgelig også sige et magtmenneske der kommer til og forventer at menigheden bare skal tjene og ære ham og bøje sig for ham. Øh, det skal vi afsky. Så det gode fællesskab, det er et kærlighedens fællesskab, hvor man øh, Fagner alle, hvor man elsker alle, hvor man tjener de svage, og hvor lederen er en, en tjener. Okay, så kommer vi. De her to ting er, øh, er noget, som ofte bliver taget frem på en rigtig god og positiv måde, både i, i den svenske sektor, som arbejder, eller som, som fokuserer på det her, den har vi det sådan en fællesskab. Og det er jo også noget af det, som kommer frem i de her reportager fra, når kækken svigter. Um, de her to øh, ting med at arbejde øh, for fællesskaber, hvor en sekterisk, manipulerende, magtmenske leder ikke for den magt, som, som de desværre ofte har fået, og arbejde for, at fællesskabet er et sundt fællesskab, som kan modstå sådan en og stadigvæk forblive et godt, rummeligt fællesskab. Den tredje ting, jeg kom frem til, er den sekteriske lærer. Og det her bliver lidt tricky. Fordi som jeg også allerede har set det fra, fra reportagen, både fra øh, Impuls og fra Tro og Mission, det er det her med, at man på en eller anden måde. Øh, jeg ved ikke hvor bevidst jeg er, jeg ved ikke hvor, hvor øh, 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 meget man skal lægge i det, men altså på en eller anden måde siger man, at øh, det bliver til sekterisme, når man ønsker at stå fast på den sande lære når man mener, man tilhører den sande kirke. Når man tror på, at det, man så for, er sandheden. Det i sig selv bliver til en usund sektorisme, øh, øh, ser det ud til, hvis man læser de her, øh, de her to citater. Og det, synes jeg, er problematisk i forhold til Bibelen, fordi vi får gentagne gange for meninger om, at vi skal holde os fra falsk lære og holde os til den sande, gode, sunde lære. Øh, så det er en sand lære, en sand kirke, som Bibelen Handler om. Når vi taler om læremæssig sekterisme, så handler det ikke om, at der er nogen, der øh, mener, de har ret. Nej, der handler det om, at der er nogen, der viger fra sandheden. Og det er der, det bliver sekterisk. Det er, når de afviger fra den øh, almindelige kristendom, den universelle kristendom, til den sande kristendom. Det er også derfor, at vi i den lutherske kirke har nogle trosbekendelser, netop for at sortere de falske lærer fra, det sekteriske, der danser fra, fordi vi står for den sande lærer. Sådan er det. Det betyder ikke, at vi så en ureflekteret bare skal sige, jeg har ret. Selvfølgelig skal vi lytte til kritik. Jeg tager gerne imod kritik, men det skal ikke være en kritik, hvor man siger, at øh, han har nok også ret, jeg har måske ret, han har måske ret, og vi må vandre og se, hvad, det, hvad, hvad vi bliver enige om. Nej, der er en sand lærer, og det er den, vi skal fastholde. Okay, hvordan ser den sekteriske ud? Jo, øh, se fra 2. Øh, øh, Johannes brev. Johannes andet brev. Øh, Johannes, han er også en af apostlen, ligesom Peter er det. Johannes, han ser sådan her i sit andet brev, øh, hvis vi læser vers 7-11. For der går mange bedrager ud i verden. Det er dem, der bekender, at Jesus, det er dem, der ikke bekender, at Jesus er Kristus kommet i kød. Det er bedrageren antikrist. Tag agt, at i at de ikke skal miste det, vi har nået ved vort arbejde, men får den fulde løn. En vær, som går ud over Kristi lære og ikke bliver i den, har ikke Gud, men det, der bliver i hans lære, har både faderen og sønnen. Hvis nogen kommer til jer og ikke fører denne lærer, så tag ikke imod ham i jeres hus og byd ham ikke velkommen. For den, der byder ham velkommen, gør sig tilagtig i hans onde gerninger. Altså, det, at man afviger fra den sande kristne lærer, det er det, som gør en lærer til sekterisk. Hvordan ser vi så den gode lærer? Jamen, der kan man igen tage mange steder frem. Jeg nøjes med at tage et enkelt et fra 2 brev. Paulus anden brev til Timotius, øh, øh, vers 14 til og med vers 17. Øh, 14 til 17, øh, der står der sådan her. Øh, anden til Timotius 3, 14 til 17. Men du, bliv ved det, du har lært og er blevet overbevist om. Du kender dem, du har lært det af og for barnsben kender du de hellige skrifter, der kan give dig visdom til frelse ved troen på Kristus Jesus. Et hvert skrift er indblæst af Gud, nytte og nytte til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdragelse til retfærdighed, så er det menneske, som hører Gud til, kan blive fuldvoksent, udrustet til al god gerning. Vi skal holde os til skriften og skriften alene. Vi skal holde os til den bekendelse, vi har for skriften. Det er den, vi må bøje os for, at vi tror på skriften alene, vi tror på den sande lære, vi tror på den sande kirke, som vi bekender hver gang, vi er i kirke, i det gamle trosbekendelse, vi fremsiger. Så altså, når vi taler om sekterisme, og så vidt jeg ser det ud fra Bibelen også, så er der en god grund til at tale om sekterisme på tre forskellige måder. Du har den sekteriske leder, du har det sekteriske fællesskab, og du har den sekteriske lære. Og ofte, så er de her tre alle sammen sammen, når vi har med en egentlig sekt at gøre. Tag eh, sekten Guds børn, eller den, som hedder eh, The Family i dag. The Family International, tror jeg nok, det hedder. Men altså, da de startede, så, så, så var et af de eh, kendte navne, det var Children of God, eller Guds børn. Det var det, det startede med en, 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 en mand, eh, David Burke, eller eh, Moses David, som han kom til at hedde, som var en mand, der der var opvokset i et, øh, pinsekirke hjem, forholdsvis et traditionelt pinsekirke hjem, eller til en vis grad, og så vil han, han have han havde en drøm om at blive sådan en prædikant, der var der også et stykke tid i sådan en forholdsvis konservativ, almindelig, kasmatisk, øh, kasmatisk pinsekirke, og man så senere, så går han egne veje, og det starter med, at han er evangelist, og han er gift og så videre. Og så, så, så bliver han, udvikler han en, en mere og mere absurd lære, Øhm, og han selv har en høj status, og han og har vejen så får en mere og mere magt, og menigheden, som er sammen omkring, så giver ham den her magt, og læren bliver mere og mere absurd, hvor han begynder at argumentere for, at sex er sådan en god ting, og det skal alle bare deles om, og, og det er fint, og, og det skal det, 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 er, det er altid sundt, og altså derfor behøver man ikke kun at være i sengen med sin ægtefælde, man kan også tage børnene med ind i sexlivet, osv., og så altså alle de her frygtelige ting, som, som kommer ind i. I sekten, fordi det er det, som, som den her øh, mand på en eller anden måde har lyst til. Så der har vi både en magtfuld leder, du har et øh, sekterisk fællesskab, øh, som på en eller anden måde giver plads til den her leder, og du har en lærer, som er helt på skråplan, fordi at det er jo ikke en lærer, som går fra Bibelen, det er en lærer, som den her leder selv har fundet på, fordi det er det, som tjener til hans formål, det som han vil have, at øh, få ud af den her sekt. Så det er et eksempel på sådan en sekt. Men man kan også godt forestille sig andre øh, miljøer og fællesskaber, som måske ikke har alle de her tre ting til stede. Altså for eksempel skal vi tage det med fællesskabet. Jehovas vidner, de havde en person, som havde sådan en forholdsmagt, men, men, egentlig var det hele tiden på en eller anden måde en, en, en kollektivistisk magt, man havde, og i dag er det også sådan, at du har et øverste råd, som har en stor magt, men egentlig er det, som, som, som er særligt sekterisk, det er mere fællesskabet, hvor man er enige om på en eller anden måde at have det her, den her magtrelation, hvor man, hvor man har de her, den her ekstreme undertrykkende sociale kontrol, så vidt jeg kan se det, i hvert fald nogen af familierne, og så man har den der meget øh, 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 konkrete og, og øh, øh, ubarmhjertige øh, eksklusive praksis, hvor man udstøder folk fra familierne. Øh, som, som øh, ikke længere vil følge i øh, Hovdes vinders lærer. Så her har vi et fællesskab som er meget usundt og selvfølgelig også en lærer som er meget usund for den er ikke kristelig. Men på en eller anden måde er der ikke sådan på den måde en stærk leder, men altså den tendens er der også til en vis grad. Så kan du også have øh, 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 situationer, tror jeg, jeg kan ikke lige komme tilbage et eksempel, men hvor man har en meget stærk og magtfuld leder, som præger. Måske har han ikke en, en fællesskab rundt omkring sig. Måske er det bare folk, der lytter til ham, som egentlig ikke er indgået i et bestemt fællesskab, men de lytter til ham, de bøjer sig ham, de synes, han har ret, og, og han får ligesom tilfredsstillelse i den øh, opmærksomhed, for, for dem, og så fører han en usund lærer. Sådan kan man også forestille sig, at det kan være. Men man kan også forestille sig i fællesskab, hvor, hvor der egentlig er i på papir at der er en sund lærer, der bliver ført der bliver ført. Uh, ordet bliver prædiket bibeltroisk, og, og, og den lutherske bekendelse bliver holdt fast i, men du har alligevel en leder, som er ligeglad med folket. En leder, som ønsker at, som prædiker sådan, fordi han forventer, at folk skal give ham beundring og ære, og de skal bøje sig for ham. Sådan kan man også forestille sig et fællesskab, som ikke rummer alle de her tre uh, ting, som, som gør, at det er en sekt, en sekt men alligevel at stadigvæk bliver en sekterisk bevægelse. Så vi skal passe på de her tre ting, og jeg synes, når kirkens svigter og lignende arrangementer og bøger, som er i stil med det, kan virkelig hjælpe os, særligt med de to første punkter med at arbejde imod sekterisk lederskab, arbejde imod sekterisk fællesskab. Når det kommer til det sidste, gad jeg godt, at at man havde et lidt andet fokus. Heller i stedet for at fokusere på, at nu skal man ikke gå og tro, at man har fat i sandheden, så heller fokusere på, hvad er sandheden? Hvad er den bibelske lære? Så når, for det, når vi bøjer os for den bibelske lære, når vi tror på den bibelske lære, så er det, at grobunden for det sunde lederskab, det sunde fællesskab, er øh, fundet. For det er det, vi må bygge på, det er den sande lære. Den sande lære, det er den, som er lyset. Det er den, der viser os vejen til det sunde, ikke sekteriske fællesskab og miljø. Ja, jeg håber, du fik lidt at tænke over, og jeg håber i hvert fald, at du vil overveje grundigt det her med at de sekteriske tendenser. Hvad kan vi gøre for at modarbejde et sekterisk lederskab, et sekterisk fællesskab, og i den grad en sekterisk lærer, altså en lærer, som vi er bort fra den sande bibelske lærer. Tak for nu.